Hvad er en borg for noget? Hvad er et magtmenneske? Magt er jo ikke noget, man kan få. Det er i princippet noget, man skal tage. Og hvis man får magten, så kan det også blive taget fra en igen. Og så er man i virkeligheden magtesløs. Borgen, hvordan er den et udtryk for magt? Det er jo et ekstremt magtudøvelse at lave et højhus. Hver eneste sten blev lavet i hånden af teglstrygere, som kom leret i forme, og siden slog den våde sten ud til tørring. Det allerførste byggeri, der har været på Vordingborg, det har været nogle huse med træ og lerklining. Sandsynligvis en kongsgård, som er blevet brændt af i et kæmpe bål. Ja, når man slår folk ihjel, så er der fem faser, man skal igennem, ubevidst eller bevidst. Da granaten rammer over mig, der det er jo slynget ind af gulvet, og kigger sådan rundt, og jeg kan se, der er en masse fragmenter omkring mig, og det tænker jeg, det var da utroligt, ikke rammer mig. Man har skudt med alt lige fra store sten til døde dyr og mennesker, gerne for at få startet sygdomme inde i borgen. Når porten bliver slået i stykker, stormer angriberne ind i borgen, klar til at slås. Og i middelalderen var det selvfølgelig kirken, der var den myndighed, der kunne sige, at det var okay at gå i krig. Så kan man spørge, om man stadigvæk går i krig i Guds navn. Ja, det gør amerikanerne. Kirken er i virkeligheden den eneste institution fra oldtiden, der har overlevet til vore dage. Noget af det, som kirken jo skulle, det var, at kirken skulle sikre en passage til en anden verden. Så derfor bliver det jo den ultimative sejr for den opfattelse, som vi ser gennem hele middelalderen, som er, at det er kongemagten og kirken, som grundlæggende er dem, som er de ansvarlige for freden og retfærdigheden. Tre pile er gået gennem kraniet. Derefter rykker soldaterne og rytterne frem og hugger mod arme og ben med deres tunge slagvåben. Kongen, den bare 11-årige Erik, den senere Erik Menved, sidder på tronstolen, som står i Danehofsalen herinde ved siden af. Og rummet er fyldt med stormænd, klædt i harnisk, og der er virkelig dårlig stemning. Hvordan forhandler man? Jeg vil sige, noget af det første, det er selvfølgelig at vide, hvor vil man gerne selv hen. Forhandling handler jo ikke kun om at vinde på den korte bane. Når man indgår en alliance, så skal man jo gøre regnebrættet op. Hvad er der af minuser, og hvad er der af plusser? Hvad er så inspirationen til Vordingborg? Jeg tror ikke, at der kan herske nogen tvivl om, at den har Valdemar Atterdag fundet. Jeg synes jo, EU har alt for stor magt i forhold til nationalstaten. Når de kan se, at Europa står samlet, så kan vi gennemtvinge ting, som vi ellers ikke ville kunne komme igennem med. Og derved så har vi på den ene side forestillingen om nationalstaten. Vi har på den anden side forestillingen om den universelle overordnede stat. Og de to principper, de har simpelthen kæmpet mere eller mindre mod hinanden og med hinanden i europæisk historie de sidste 1500 år.